Den her video er sponsoreret af Smile. Jeg kender måske godt det her tandblejningskit, som er ret hypet efterhånden. Det ser sådan her ud. Jeg vil gerne vise jer, hvordan I bruger dem. Det er faktisk meget nemt. Jeg har prøvet nogle lignende ting før, og jeg synes, det faktisk virker ret godt på mine tænder. Jeg har også prøvet de professionelle tandblejninger, som jeg ikke synes virker lige så godt i forhold til, det er så meget dyrere end de her ting. Men den her er jeg ekstra excited over, fordi der er faktisk lys i den her. Det man får, det er det her sæt med 3 af de her sprøjter. Ikke sprøjter, men I ved, hvad jeg mener. Det ser lidt farligt ud, det er de ikke. Det er bare fordi, det er tandblejningsgeléen er i dem. Hvis jeg har prøvet lignende før, så kommer de altid i de her ting. Og så er der sådan et fint kort, hvor man kan se, der hedder Shade Guide, hvor man kan sammenligne, hvilken farve tænder man havde før, og hvad man får bagefter. Så er der selve Smile-tingen, mundstykket, som man bare skal have i munden. Og så er der instrukser. Altså det er very easy det her, det er slet ikke svært. Batteriet er på plads. I skal have børstet tænder inden, og så skylle det med vand, så I har rene tænder. Jeg føler mig som en sygeplejerske, når jeg sidder sådan her. Der er til 4 gange den her, så en fjerdedel fordeler man i det her mundstykke. For oven og for neden. Men man skal ikke ramme sit tandkød, så det er faktisk kun til tænderne, ikke? Så tager man mundstykket i munden, og man skal have det i 10 minutter. Der er den her knap, som man så trykker på, når det er, man tager det i. Og så længe lyset det lyser, så er det fordi, at de 10 minutter er stadig i gang. Lyset slukkes, når de 10 minutter er overstået, så det er meget nemt at vide, hvornår det er, man er done. Efterfølgende så skal man skylle sine tænder i varmt vand, og så skal man selvfølgelig også rense den her. Are you ready for this? Nu bliver det virkelig sexy. 10 minutter og lidt spyt senere. Der kommer lidt spyt med, når man tager det ud, ikke? Men det er faktisk meget nemt, fordi den slukker jo bare sig selv. Så når jeg tænder, så kan I se den lyse igen. Det er meget vigtigt, at I lige husker at rense den, så den er lidt lækker til næste gang, I skal bruge den igen, ikke? Jeg vil sige, man kan faktisk virkelig se forskel. Så ikke bare lidt, men jeg kan se en hel del forskel på mine tænder. Yes. Mine tænder, de er ikke hvad de har været, fordi jeg drikker rigtig meget kaffe for tiden. Sådan er det bare at være træt mor. Så sådan en her for mig er altså lidt nemmere at bruge end tandblejninger hos tandlægen og så videre, fordi jeg bare ikke har tid til det. Det tog kun 10 minutter, der kan jeg til virkelig godt lide. Det kan jeg godt arbejde med. 10 minutter, 6 dage i træk, og så får man, altså det her, det var kun efter en gang. Jeg tror jeg var omkring 5-6 stykker på den her skala. Det er i hvert fald helt sikkert gået op til 3, 2 måske. Jeg synes virkelig, de er blevet hvide. Hold da. Give it a go, hvis I synes. Jeg linker til hjemmesiden i blogindlægget her, og tak fordi I kiggede med.